Måske har du hørt om den, måske har du ikke. I hvert fald så er det her årets største anmeldersucces. Den har fået 5 stjerner i Berlingske, 5 stjerner i Jyllandsposten, 5 stjerner i Kristeligt Dagblad og 5 hjerter i Politikken. Og som Politikken siger, så er det her en bog, som er lidt at læse, men alligevel sætter sig som en tyngde. Men hvad handler den her anmeldersuccesroman så egentlig om? Lad os finde ud af det. Flirtende, begærlig, besværet roman, der er meget interesseret i, hvor langt kan man gå? Hvor meget må man flirte? Hvor meget må man bede om? Så altså Kun til navn er en samtidsroman om venner, kærester, venners kærester, om håb, sex og kærlighed, og om længsen efter, at alt kunne være anderledes. Så hele bogen bobler af sensualitet, kraft, saft, poesi, eutik, underspillet humor og håbfulde længsler. I bogen ligger der også den her stærke understrøm af længsen efter at høre sammen med nogen eller være flettet ind i nogen. Det er en så smuk bog, men hvorfor er det mon, at den hedder Kun til navnet? Godt baderåd, og også et godt råd om vennefløt, altså hertil og ikke længere. Mange film og bøger forsikres om, at når man elsker nogen, så elsker man kun dem. Det er nemt, og man er aldrig i tvivl. I Kun til navnet er Linnea Maja Ernst optaget af at finde ud af, hvad er det, der sker, når man definerer kærlighed ud fra sine egne betingelser. I et interview med BDK, der siger Linnea Maja Ernst: "Jeg tror, at mange mennesker kan genkende det der med at få lidt for mange følelser for en anden, få et crush eller blive forelsket. Men som regel leder man det blive ved længslerne, for man er jo godt opdraget, og man ved godt, at man skal holde landerne fra ens venner og deres kærester. Vi ved udmærket godt, hvad det værste, der kan ske, er. Men hvad mon er det bedste, der kan ske? Hvad nu, hvis det på bundlinjen gav mere kærlighed, mere frihed, mere sex, mere omsorg og mere opmærksomhed at gentænke parforholdet?" Og så har jeg kun at sige rigtig god læselyst.